Hej alle sammen, og velkommen til Londons madlave fra. I dag er det part 3, og vi får besøg af en helt ny kok. Dags og velkommen. Jeg hedder Viggo, og jeg er kok. Og i dag skal vi lave en dejlig smoothie i min blender. Vi skal blende og blende. Så hvis du er blende, så pas på, for vi kommer og blender dig. Nå, men mens jeg lige samler nogle ting sammen, så kan I jo se nogle reklamer eller andet, ikke? Kan vi lige have den ud her. Så, det er bananen, og det skal vi simpelthen have blandet sammen, ikke? Det vi gør, det er at vi tager sådan en her, så ud med bananen, ned i her, det finvalsede havregryn, masser af det. Skal også have lidt sukker i, fordi ellers smager det sgu ikke noget. Og husk nu altid, I skal aldrig høre på, hvad Jamie Oliver siger. I skal bare gå efter jeres instinkt. Så der skal bare noget whisky i. Skal vi prøve at dufte til det? Det er godt. Nå, lad os se, hvad vi har hernede. Har vi nogle kartofler. Det skal nu. Det er, at vi lige skal hakke det lidt. Fordi ellers så er den sgu ikke til så meget, du. Okay, det er fint der. Det er fint hakket, ikke? Vi skal vide, der skal ikke hakkes mere. Og så skal vi have citronsmagen, limesmagen, ikke? Den skal også være der. Ellers så står det ikke til noget. Så, men nu ser det. Jeg vil komme lidt videre med en brækket hånd. Det er sådan en kokke gør. Så nu skal vi have chokolade. Og så ellers bare ned med den. Ellers er der jo ikke noget smag i den. Så er det. Jeg kan også sige, at den der æble, den gør meget i smagen. Nu da vi har marinaden. Ja, det er jo ikke marinade. Men nu da vi har blanding her, så skal det helt bare op i blenderen nu. Ja. Når der er, vi vender tilbage, så er jeg også nogle andre ting, mens det lige gærer det her. Som at vi kan lave. Så we'll be right back, motherfucker. Mens der lige har været en lille pause, så har jeg simpelthen tjekket de ingredienser, vi nu skulle have. Og det er lidt svært med en brækket hånd at tage ting fra. Men det må vi leve med. Det er simpelthen, som sagt, så... det var dejligt. Jeg kan få løsnet op. Men mens det her det gav, så skal vi simpelthen lige hurtigt vise jer, hvordan man laver en drik. Det er simpelthen en drik, jeg selv har opfundet, og jeg kan sige, at den er yderst delikat. Allerførst så kommer vi noget flødeskum ned i. Jeg har så flødeskum. Som I kan se, så er der flødeskum nede i. Og jeg kan sige jer, at det gør alt. Det gør alt, simpelthen. Og I skal lige se, hvad det er, jeg kommer i, fordi I skal ikke gå ud og lave et fejlkøb, så bliver jeg sagsøgt. Har jeg prøvet for jer. Så er der den billige Belly efterligning her, som jeg har købt i Aldi. Og har I lagt mærke til, hvis man siger Aldi bagfra, så er det Hitler. Det er næsten ligesom Hitler, og det er også tysk, så det er noget hvert ord. Og det har jeg sådan snakket med dem om, men de siger, de har ingen kommentar til det. Det er nogle røvhul. Men som sagt, så skal vi lige finde de rette ingredienser. Og der, jeg har den altid med mig. Nej, nu skal du ikke filme hende der. Jeg har den altid med mig. Ketchup. Ja. Drengene der tager smagen som ketchup. Men den er ikke rigtig flydende, vel? Den er ikke flydende. Så det er min bror. Han har også den guitar. Jeg hedder Gordon. Han er også med i det her mad. Jeg spiller petang hver lørdag. Hvad? Lige om 3 minutter skal jeg gå til petang. Jeg skal bare lige først have noget mere yoghurt. Ja, min bror Gordon, ja. Han er retarderet i.
Men han er meget flink. Han er en yderst flink kornfan. Han er min bror, Gordon, han er der stadigvæk. Og nu skal vi have fyldt dem op med mælk. Og det er simpelthen min bror Gordon. Han er her tit. Kommer forbi en gang imellem. Det kan han godt lide. Han kan godt lide at få sig en smag på nogle af mine ting. Og han har blandt andet bedt om, at han gerne vil smage den her. Så skal vi bare ryste den. Den er sikkert rød nu, det plejer den at være. Den plejer at være rød. Jo, det er det jeg sagde. Og jeg skal lige vise de ingredienser igen, vi har prøvet i. Det er ligesom absent. 80%. Ketchup. Og hvis du kommer lidt nærmere her. Ketchup. Krimlikør. Og det her. Og det her. Og det er simpelthen det, jeg skal drikke nu. Fordi den smager simpelthen så delikat. Den smager simpelthen så delikat. Den er som sagt delikat, vil du smage? Ja. Hvad vil du smage? Kameramand, vil du smage? Okay, det er godt. Nej, jeg vil brække mig. Nej, lad være. Så kan jeg stoppe den. Du kaster ikke op ned i skraldespanden. Det kan ikke være. Nej, men det er lige meget. Bål. Kom nu. Bålen er bøs. Bålen er bøs. Det dufter da meget. Det lugter lidt af det der Bailey der. Yes, det er sødt med det hele. Ja. Vi vender tilbage efter reklamerne. Der er det simpelthen tid til vores smoothie, og der skal der masser af mælk i. For ellers er det ikke en rigtig smoothie. Jeg kan sige, at kameraholdet og mig, vi skal både smage det. Og min bror Gordon her er stadigvæk. Og hvis vi lige tager igen, hvad det er, jeg kommer i, så er det altså rigtig ulækkert. Ej, det er faktisk lækkert. Det er yderst delikat. Banan og kartoffel og det hele er der i her. Og der tager vi altså en ny kop. Eller glas. Bålen er bøs. Og i dag er den altså dejlig tyk, og det siger jeg, det skal den også være for jer. Og husk nu, I skal ikke lave det her derhjemme, for det kan I ikke. Det er John Corwin, han skal også med. Vi har proppet banan, eller hvad hedder nu, afgryn og kartofler i og whisky. Okay.